Halløjsa, folkens, og velkommen til En Chance. Det er AP her, og som I måske kan bemærke, så har jeg fået lidt mere nano-rustning på. Det er sådan, at jeg stort set har et fuldt sæt nu. Jeg har lige glemt fødderne, og jeg er ikke helt klar til at skifte ud endnu, fordi at de her dejlige slime boots, de beskytter mig 100%, selvom jeg falder for høje ting. Så dem skifter jeg ikke, før at vi når quantum-sættet. Men der har vi et par små missioner. Den allerførste, og en af de ting, som jeg har glædet mig rigtig, rigtig meget til, det er at tilføje endnu en enhed til maskinparken her. Og det er sådan, at en af de rigtig, rigtig gode enheder, det er Mars Fabricatoren. Det er en enhed, som er forholdsvis dyr at lave. Den kræver en masse ting, stort set alle maskinerne har været i sving her. Og den er klar her. Der er nogle advanced circuits, der er advanced casings, og så er der den her Labatron Crystal. Bum, energy to matter. Den kører kun på strøm, og ud af den strøm, nu skal vi se, om der skal være strøm ind. Jeg ved, om jeg bare kan sætte den her. Tror jeg kan. Ud af strøm, der producerer den det, der hedder matter. Det tager mega lang tid at producere. Det kræver en bunke strøm. Og hvis man har scrap, så går det hurtigere, og den bruger mindre strøm. Og sidst byggede vi det her scrap setup, og jeg nu vil have godt med Starke. Faktisk er det gået så godt, at den er løbet tør lige nu. Den står faktisk ikke at køre. Det er ikke helt optimalt, så måske skulle jeg lige starte med at løbe en tur i kælderen. Jeg tror, at det gør ikke så meget at fyre alle cobblestonen af. Åh, du kan også vise, at det her er. Det er da rigtigt. Jeg er gået i gang med at flytte det her område. Jeg kunne simpelthen ikke lide det. Så det flytter ind her nu i det her setup. Og for enden har jeg indtil videre lavet en hulens masse ovne for ligesom lige at fylde lidt ud. Og hænge nogle lamper i loftet osv. osv. Madkiste, yadi yadi yadi. Sten. Og kobbelkisten står stadig herovre. Den har jeg ikke fået flyttet endnu. Tænk at se, at vi tager fuldt drøg. Alt det kobbel, vi kan have på os. Jeg skal vel starte noget mini nu. Men til det, der har jeg også en anden lille overraskelse til jer. Nå, op i kisten. Kobbel. Sådan der. I gang kobbel. Sådan der, så kører vi igen. Fint nok, det var ikke det, vi skulle. Vi skal kigge på Mars Fabricatoren. Og inden vi sætter den i gang, så skal vi lige have noget scrap. Det ryger ind der. Det sørger som sagt for, at den ikke skal bruge lige så meget strøm. Det er stadig flere 100.000. Men for 1 millibucket. Og hvis man kigger på det, som jeg skal have frem til, ud fra det her Mars, eller den rene energi, der skal være produceret noget, der hedder iridium. Iridium overs, det kan blive til plate, og det er det, vi skal bruge til alle de gode ting. Men for at kunne producere det, så skal vi have det her Mars, så vi kan finde det på en eller anden lettere måde. Der er ikke biomass. Biomass. Hvordan kan vi ikke få det frem på en lidt federe måde her? Hvad er det, det hedder? U-matter, det er det, det hedder. Det her stads, det kan vi bruge til at producere alting med. Stort set alting. U-matter bucket. Jeg har ikke stået opskriften op her, men jeg skal nok vise jer det, når vi når så langt. Det første, vi skal gøre, det er at sørge for, at det får noget strøm. Og så vidt jeg orienteret, og med risiko for at springe hele serveren i luften, så er jeg ret sikker på, at den kan tage 512 EU per tick. Er vi ikke enige om, at det var en tier 3? Nu bliver jeg nervøs, det er en power tier 3. Godt. Det vil sige, at vi kører ud her. Der. Og oh my god, det kan være, jeg ryger nu. Jeg optager. Oh my god. Jeg fik et chok der. Det var faktisk rimelig tæt på, at jeg røg.
Wow. Okay, jeg skal passe lidt på her. Det er temmelig halvfart. Jeg tør overhovedet kigge ind, inden jeg må kigge langt væk fra. Okay, 2 millibuckets. Oh, den har spist alt mit scrap. Det vil sige, at nu flår den bare strøm ud her. Wow. Hvordan kan den spise mit scrap så hurtigt? Scrap. Wow, det går hurtigt. 3 millibuckets. Det går væsentligt hurtigere, end jeg lige troede. Wow. Hvordan pauser den så? Hvor hurtigt er den net? Jeg har 4 millioner strøm herovre. Den har kun spist 1 million. Jeg har 5 millibuckets allerede. Jeg tror, jeg skal bruge 11 millibuckets til et stykke iridium. Men det kræver så lige, at jeg har et stykke iridium, jeg kan kopiere. Wow, nu spiser jeg det der igen. Der skal han scannerenhed, og så skal han replikator. Så jeg skal have et stykke iridium, så skal jeg kopiere det i scannerenheden, og så skal jeg begynde at replikere det. Oh my god. Hvordan søren skal jeg stoppe det her nu? Nu begynder jeg at blive lidt nervøs. Jeg skal i hvert fald sørge for at blive fyldt op med det her stage. 10 millibuckets. Okay, jamen, det går da sådan set meget godt, det her. Det går godt nok hurtigt med at producere det. 2,5. Det kunne være, jeg skulle have sat rotorbladen i derude også. Jeg bliver til at tage den her, så bliver jeg altså simpelthen nødt til at spise et par æbler her. Jeg tør ikke andet. Jeg er virkelig bange for at tage billetten endnu. Sådan der, det gjorde det da lidt bedre i hvert fald. Hvor meget scrap har jeg tilbage? Jeg må køre det sidste scrap, og så må jeg simpelthen lige stoppe den her maskine på en eller anden måde. Kan jeg stoppe med redstone? Det kører rimelig hurtigt. 18 millibuckets matter. Var det fedt. Det er super cool, det her. Åh! Også lidt uhyggeligt. Jeg er virkelig bange for den maskine der. Den giver mig sygt meget strøm. Det var godt, jeg lige spiste nogle æbler. Holy moly, mand, den er farlig. Jeg ved ikke, hvis der er nogen af der har et hint til, hvad jeg gør forkert her, eller hvorfor jeg bare får... Det er jo isolerede ledninger, altså. Den er bare sygt farlig at være tæt på. Åh nej, er det noget med, den er radioaktiv? Oh my god, måske skulle jeg læse lidt mere på det her. Jeg tror, jeg må deaktivere den nu. Det er lidt for uhyggeligt, det her. Jeg tager simpelthen min hakke. Hvor er min hakke? Væk med det kabel der. Sådan der. Der er stadig noget, der bipper helt vildt. Den er gået stor i hvert fald. Okay. Skal den bip som sådan en bip-bip-spil? Hjælp, jeg bliver mega bange. Ja, folkens. Jeg prøver lige at finde ud af noget med mit liv og så videre. Og så skal vi vist kigge på, på næste projekt. Okay, folkens, så er jeg tilbage igen. Jeg har lige produceret nogle flere æbler og så videre. Og den her, den står og biber og pling og bling. Det må vi finde os i. Nå, over i pengeskabet, der ligger der en bunke udstyr, som vi skal ud og lege med i dag. Vi skal have en geotermisk generator, så vi kan lave strøm for lava. Vi skal have mining pipes. Vi skal have en solar distiller, som tager vand. Vi skal have en pumpe, der kan pumpe væsker. Vi skal have en miner. Yes. Et drill. Et bord. Og et OV-scannerkort, som øger minerens rækkevidde op til 12 blokke, en transformer til at transformere ned til 32, og en chargepad, som har 300.000 EU, som kan levere lidt krudt, og nogle kabler. Det er sådan set det. Og nu skal vi lidt på eventyr.
Jeg har det med, jeg skal bruge, tror jeg. Jeg skal bare beslutte mig for en vej, vi kan løbe. Jeg tænker, vi kigger lidt på kortet her. Og så måske ud i det her område, og så se, om der er blevet minet alt for meget. Det skulle gerne være et område, hvor der ikke er minet for meget i. Og det gør heller ikke noget, hvis det er et lidt sikkert område. Så hvis vi vender os op og kigger den her vej. Og jeg har min sovepose med. Det har jeg. Perfekt. Boots på. Jamen, så er det bare med at holde øje på minimappet, som altid, at vi ikke løber ind i en eller anden uforudset overraskelse. Og så selvfølgelig lige få... Wow, der er noget lava der. Det skal vi ikke grave ned i. Og så som altid selvfølgelig sikre, at vi får lavet en lille markering på minimappet, sådan så at vi kan finde hjem igen. Altså alle de her halve træer, de skal bare væk. Godt nok et ujævnt terræn herovre. Hvem har lejet her? Ja. Et eller andet forholdsvis sikkert sted, hvor vi kan grave lidt ned. Men ikke, at det er her. Jeg håber det. Sådan der. Og vi har nogle fakler med. Ja, tak. Og en hammer. Så vi kan lave noget helt stille og roligt hernede i jorden. Sådan der. F7, den er ikke blevet slået på endnu. Nej, desværre. Sådan der. Nu skal vi se, om jeg kan komme nogenlunde hele skillet ned her. Nej, der gjorde jeg det forkert. Sådan der. Okay. Og vi skal have nogle masser af faktor på, ikke? Vi skal ikke have nogen. Ikke have nogen overraskelser her. Nej, tak. Sådan der. Okay, og så kan vi lige gå i J, og så kan vi sige waypoints. Nyt, her hvor jeg står. Ja, tak. Og så kan vi skrive AP Mining Operations. Save. Huset og Mining Operations. Mining Operations, det er så lyserødt. Fantastisk. Okay. Og så kan vi kigge ud. Ja. Det ser godt ud, det her. Så skal vi lige se her. Hvad kan vi gøre der? Så vi tager vi bare hele rækken. Jeg overvejer lidt, hvor langt ned, hvor jeg skal for at lave en god start på det her. Nu er vi nede i 50. Hvad skal vi mine fra? Jeg tror måske, altså de gode mineraler, det er jo fra 30 ned efter. Det gør jo ikke noget, hvis vi starter lidt højere end det. Overhovedet ikke, når det er bare den her test, vi indtil videre lige skal have udført, ikke? Sådan en lille bas der. Sådan der. Fedt, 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 fedt. Så skal vi bare den her vej. Afsted med os. Og hvis vi nu tror, at den kan lave 12. Det står der jo et eller andet sted, at den kan. Lige nedad. Godt. Det ser nogenlunde sikkert ud her. Så det første sted, vi skal mine, det tænker jeg her. Så kan jeg jo lave en eller anden form for markering af, at det er her. Sådan her. Hvis vi så siger, at vi starter med mineren i midten. Der. Så langt, så godt. Den skal selvfølgelig have noget udstyr. Den skal have et drill, og den skal have en scanner, og så skal den have pipesene her. Det er vi ikke klar til endnu. Ulve og alt muligt uhyggeligt. Jeg ved, om jeg skal bygge mig lidt inde. Og jeg tog selvfølgelig dem her. Ja, lad os nu lige se, om vi ikke lige, hvad skal vi gøre med det her, sådan der. Det er måske meget rart lige at have lidt
Protection. Hernede, selvom vi har nogle super gode mining operations, så tænker jeg, det er måske meget rart lige at beskytte den lidt. Så det tænker jeg da lige, vi vil gøre. Doing, doing. Sådan der. Om ikke andet, så kan vi gemme os herinde. Lige kigge ud, om det ser nogenlunde sikkert ud, og så bliver vi ind og ud. Sådan der. Der er lys, og der er lys nok herude også, ikke? Bum, bum, bum. Sådan der. Goodie, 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 goodie. Fedt. Okay, vi har mineren. Lad os lige tage en række til der. Og noget mere lys. Og så er det tanken af, når vi så er færdige, så miner vi bare videre den her vej. Og sådan der. Okay. Mineren er på plads. Hvad er det så tanken er? Så har vi rørene, vi har pumpen. Mineren kommer til at spytte en masse ting ud, sjovt nok. Det skal vi jo også lige have plads til. En kiste var det, jeg glemte. Det kan vi heldigvis fikse. Sådan der. Det er lige forfra, så ser vi der. Okay, så skal den have noget strøm. Og det kan den få flere steder fra. Først og fremmest fra den her transformerstation. Transformerstationen. Og. Hvad skete der lige der? Sådan der. Transformerstationen, den tager high voltage ind her. Og så outputter den. Output i 132. Nej, ikke 132, i 32. Og 32, det er jo lige præcis det, som denne her lækre mini-enhed bruger. Nu har jeg fået lidt respekt for strøm, så går det lidt væk. Sådan der. Godt. Men charge padden her, den outputter strøm i 128, og det vil sige, at så skulle den få ind, det kan vi ikke se, men det betyder nu, at den her begyndt at lade op. 32 ud af 1000 EU. Okay, hvor meget strøm er der herinde? Den suger lige. Og den suger der rimelig hurtigt. Og transformere og. Hvor sådan forsvinder strømmen hen? Ah, den er begyndt at putte 1 million i kortet. Oh my god. Det kan godt være, at jeg lige skal løbe hjem og lade det der kort op. Det gør jeg lige, folkens. Vi ses om lidt. Okay, folkens, så står jeg herinde her. Jeg har lige spottet en Enderman nede i min base her. Og tanken er sådan set, at jeg har tænkt mig at fare på ham. Og se, om jeg kan klare ham. Jeg har godt morgesnum på. Jeg har spist et æble. Og prøver lige at se, hvad der sker her. Og se, om jeg kan tage den på en helt sikre måde. Så jeg slipper fuck. Lækkert. Men ingen der pearls. Ew. Phew. Jeg er tilbage igen her. Og jeg fik lavet den op. Så nu er der 1 million EU i den. Og så højreklikker vi lige her. Så skriver vi AP Industries. Sådan der, hvis folk skulle være i tvivl. Og selvfølgelig hernede. AP Industries Mining Operation. Sådan der. Jeg havde ikke glemt at lukke døren. Sådan der. Alright. Sådan der. Og det vil sige, at nu har han selvfølgelig fuld juice. Vi kan putte kortet i. Den her skulle jeg måske også have taget med. Det kostede 100.000, inden jeg opdagede det. Ja, det går nok. Fedt, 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 fedt. Okay.
Så poweren kommer ind der. Det er forsiden. Jeg har aldrig rigtig fundet ud af de her pumps, om det er vigtigt, hvilken side den står på. Jeg tænker at sætte den der. Og hvad har vi så? Så har vi den geotermiske generator. Den skal så stå. Pumpen, den kan pumpe væske ud, og den kan pumpe lava ud. Hvis den geotermiske står der, og det stillere står der. Ja, så er jeg ikke plads nok, så må jeg hoppe lidt over det. Nå, hvis den pumper lava op, så ryger den her. Pumpen skal selvfølgelig have strøm, det kan vi gøre her. 32 i. Ja, tak. Geotermiske generator, den producerer strøm. Hvis ellers der kommer noget lava i, det kan vi lige vente med at se. Okay, folkens. Så jeg har aldrig rigtig prøvet det her før, men i teorien skulle det virke. Strøm, strøm, strøm. Jeg har taget sådan en lille ekstra boks med. Nej, det har jeg ikke. Så vi har de 300.000 derovre, det er det. Ellers må vi jo løbe hjem med den store boks og få den ladet op, og så komme tilbage igen. Nå, kongstanken er, at nu tager jeg her, så putter vi mining pipes i. Og forhåbentligvis, så miner vi. Det lyder rigtigt. Åh, oh shit, det er jo 12 til alle sider. Hvor skal jeg stå hen? Oh my god, laver den bare et gigantisk hul? Skal den ikke fylde det der chest? Jeg ved, om jeg skal have en ejector upgrade i den. Det er da ikke passet, at man kunne fylde det her chest selv, hva'? Sætter vi det der. Nej. Okay, men så må jeg manuelt flytte lidt frem og tilbage. Og vi har fundet noget kul. Limestone, koppel og jeg ved ikke hvad. Hvor hurtigt dræner vi energien herovre? 200.000. Det går rimelig snabbt. Den kan også unloade enheder. Hvis jeg rent teoretisk... den har også mistet strøm. Og det er fordi, jeg har taget noget skade selvfølgelig. Hvis jeg nu tog mine bukser og sagde... Jeg vil gerne ofre mine bukser og tab. Det kan jeg ikke. Jeg kan hverken tabbe eller lade. Okay, men det er godt nok, det er godt nok, det er godt nok. Vi vil ikke... Åh, der er nogle ressourcer dernede. Det ser godt ud. Jeg ved, at vi skal have en ejector upgrade i denne her, sådan, så den kan spytte nogle ting ud. Ejector upgrade og pulling upgrade. Det skal den. Pumpen, den er ikke rigtig lavet noget. Oh my god, man. Jeg får minet helt lortet. Okay, AP, det var ikke det mest kløgtige, der nogensinde har gjort det her. Hele mit besk... Klokken er 11, og... Så jeg var et genstart. Min gud, den laver backup nu. Fedt! Jeg tror, jeg overlever. Jeg vender tilbage lige om lidt. Alrighty, folkens. Så er jeg tilbage igen. Og... Oh my god, man. Maskineriet, det snorer og tækker for fuld drøn herinde. Prøv nu lige at kigge en gang her. Vi er ikke nået så mange niveauer ned endnu. Men der er da fundet en masse gode ting. Jeg fylder lige nogle flere pipes på. De skal ikke med. Sådan der. Kan jeg lige lægge dem derinde? Sådan. Det er jo meget sjovt det her. Det er en god måde at mine på. Væske og så videre, der er ikke rigtig kommet noget endnu. Jeg ved slet ikke, om den kommer til at ejecte det ud, eller jeg skal have de her ejector upgrades. Det lader det lidt til, den her skal i hvert fald. Den beholder det bare i inventoryet, der kommer ikke noget i kisten. Så må den ikke det sådan, der fungerer. Ej, så vi kan følge med her. Bordet der, det hamrer igennem undergrunden og finder lækre sager til AP.
Hvor er det bare skønt. Vores første stykke jern. Yes, 31 kobber. Kul. Lead. Lead. Bly er det. Og så noget sten. Det kan vi putte i recycleren derhjemme. Fedt. Og det er lækkert det her. Sådan der. Så har jeg lige taget nogle ting over i inventoryet. Og vi leder tør for strøm. Vi er ikke helt nede nu ved bedrock. Det kan jeg så godt se her. Det skal jeg lige over på den anden side. Så der skal mindes lidt mere. Men der skal lige lades op. Vi bruger spildt jo 100.000 indledningsvis. Og jeg må konstatere, at mineren den kører. Dejlige lækre ressourcer her. Uden at skulle selv ned og svinge hakken. Så det er jo sådan set meget lækkert. Jeg skal lige øve mig lidt i det her med, at jeg jo sådan set graver den jord ud, som jeg står på. Det er jo ikke overdrevet smart. Men jeg vil sige, at det var en god succes her. Og lad mig nu lige komme hjem og så lade alle de her bokse op og så videre. Og så må det ikke, det var hvad vi nåede i denne her omgang. Alrighty folkens, vi slutter lidt, hvor vi starter heroppe i værkstedet. Den her gang foran Mars Fabricatoren, som næsten var ved at tage livet af mig. Men jeg synes, vi er kommet et godt stykke videre i dag. I hvert fald så er jeg nu i gang med at mine automatisk. Og det er jo ganske, ganske fantastisk. Der skal nok også lige en chunk updater derned, og så skal vi ellers bare have den til at stå og hygge sig. Og producere en masse lækre års her til selskabet. Men det var alt, hvad vi når i denne omgang. Jeg vil gerne sige tak, fordi du så med. Og husk, hvis du kunne lide, hvad du så, jamen, så smid et like. Har du kommentarer og forslag, jamen, så må du endelig skrive det ind under filmen her. Jeg læser og kommenterer på alt stort set. Så er det bare med at give den gas. Og indtil vi ses igen, jamen så pas godt på dig selv derude. Hej, hej.